overmesteren, der marcherer. Han har fået Søren trængt op mod tårne. Kom nu Søren væk. Sjette omgang er forbi, vi er halvvejs. Det virker som om Søren er præget af frustration. Jeg tror ikke, at han har stoppet kampen alligevel. Det virker som om, at han får lov, fordi han sagde et eller andet, men det har åbenbart ikke været, at han får en omgangsduration. Det ser ud som om, Søren får lov at fortsætte. Ja, halvvejs. Overmesteren har realistisk bedømt vundet de sidste 2 omgange. Søren er bagefter på point. Det er ikke ekstremt. Nej, men vi må nok sige, en pointafgørelse, den ser ikke på nuværende tidspunkt ud til at falde ud til Sørens fordel. Så skal han ind nu i 7. og 8. og have fat. Han skal ind og prøve at se, om han kan slå franskmanden ud. Han skal også han skal forbi den mentale lammelse af hele hjerne, krop, vilje, skaden og de sidste 2 omganges frustration har sat ham i. Han skal løsrive sig fra det der, så han igen kan få glid tempo. Ja, det var lige præcis det, der ikke måtte ske, som også skete sidste gang mod Gert, nemlig at franskmanden får lavet en skade på den danske bokser. Så. I slagsmål på de indre linjer, der tror jeg nok, at Rahilou har fysikken. Han er en stærk dreng af Rahilou. Vi må erkende, at han er næsten endnu bedre, end vi har troet. Svær opgave for Søndergaard. Nu er det franskmanden, der angriber. Ja, men altså, det kan være svært at nyde, når man ser det med danske øjne, men hvor er det dog flot i venstre jab, der kører så præcis. Vi skal jo heller ikke glemme, at kampen den gælder en første placering på verdens rangliste. Den har Rahilou nu, og hvis vinderen her, han får jo en videre kamp inden for overskuelig fremtid. Søren bliver ramt. Ja. Det er hans første store titelfight. Rahilou er ude i sin 5. 6. fight. Den erfaring er også afgørende. Franskmanden bliver bare bedre og bedre. Jo, men Ove, der sker noget, når du træder ud af hele forberedelsesfase, hele inkubationsfasen, hele den beskyttende fase i din karriere som fighter og går ind i en titelkamp, hvor du pludselig er en voksen mand. Koncentration, Søren. En god ting ved det her er, at Sørens øje altså ikke er løbet videre. Så et glimt. Enkelt nu kommer franskmanden tilbage. Vi så lige et glimt af Søndergaard i angreb. Men Rahilou lægger igen hele sin skræmmende tyngde ind i fighten. Ja, og han har også, kan vi se, noget ekstra, når det er nødvendigt. Så hiver han straks noget op af posen. Søren er fanget torvet. Rahilou senser, det kan være hans øjeblik. Angriber vildt, kontrolleret. Og det er netop det her, så bliver Sørens chance. Han kan få en af sine bomber ind. Når det venstre jab kommer ud, er kæben ubeskyttet og ligger rent til et højre kryds. Men kan Søren få det ind? Og kampen er skruet op i et utroligt højt tempo nu. Ja, det er en flot kamp. Igen realistisk bedømt snævert til desværre. Ja, vi må erkende, at Rahilou har haft overtag i den her omgang, men det har været også i momenter, hvor Søren har arbejdet vældig godt med sin højre hånd og virkelig prøvet på at få den landet. Det bedste, man kan sige om Søren skal, det er, at den har ikke løbet videre, den er ikke blevet større. Og det er jo igen et bevis på, hvilken dygtig cutman Paddy Byrne er. Men det bliver svært.
Stay still. Round 8. 8. omgang. Rahilu har her midtvejs i fighten sat sig solidt. Ikke meget, men solidt. Nej, men han har stor tyngde, og han kommer altså hele tiden, når vi er kendt. Søndergaard havde de indledende omgang. Ringen Schmidt var i stand til at jage Rahilu ringen rundt. Sådan er billedet ikke nu. Nej, det tider forbi. Det kan medføre, Ove, at Rahilu bliver overmodig. Jamen, det er jo det, jeg ser og håber på, at han blotter sig, og at Søren så får narkosekøllen i. Rahilu føler helt tydeligt, at det der er hans fight nu. Prøv at se hans kropssprog, se hele hans attitude, udstråler. Det er mig, der er mesteren. Vinder karisma. Og Søndergaard er jo stadigvæk til stede. Ja. Og er altså med til at lave en vældig flot fight. Skærer og alting. Men han er svær at få rigtig ramt på, det er Rahilu. Sørens hjerne kører på højeste omdrejninger. Hvor skal jeg hen? Hvad skal jeg finde på? Hvad skal jeg gøre? Hvordan får jeg fat i den her fight nu? Og det er europamesteren. Jeg har lagt mere til, at Søren har ikke fået ret meget kropsdag, men han er jo naturligvis ikke meget for at flytte hænderne fra det øje der. Og det kunne måske være en af nøglerne til kampen. Han ser slet på kroppen lidt op, som der kommer der. Godt svaret igen, endelig. Kom så, sådan bliver ramt. Men svar igen. Absolut, og han har virkelig prøvet nu at slå vinderslaget. Da Søren er inde og afleverer sin højre, glider han glider. Der er ikke tale om en knockdown. Det er altså en flot kamp, Kurt. Ja, på et ekstremt højt tempo, højt teknisk niveau. Desværre for os danskere er det lidt svært at... Jeg synes, Søren har kæmpet utrolig godt med. Og til uheld for ham er han så op mod en meget, meget skrap modstander. Slow motion, den venstre. Sørens højre kommer... Ja, okay, der han glider bare. Der er jo kommet vand i ringen efterhånden, som de to her har svedt. Men forbløffende, som Paddy Byrne holder det øje, slemt som det så ud, under kontrol. 2/3 af kampen er færdig. Vi er på vej ind i den sidste tredjedel. Den sidste afgørende fase. De sidste 4 omgange er definitivt. Der er mange, der siger, at den sidste tredjedel af kampen, det er der for mænd, skiller fra drengene. Det er her mesterskabet afgøres. Ja. Rahilu i angreb. Sejt målbevidst. Det er utroligt set. Ja, han har taget til den, må vi erkende. Sådan, flot venstre.
Sådan set er det udmærket, hvis Rahilou kommer selv, fordi så bliver åbningerne altså også til Sørens både venstre og højre. Kan være. Godt angreb, Søren. Søren fortsætter absolut med at have taget sine chancer. Det skal han have ros for. Bider sig fast stadig i den fight nu.